Jeg troede, jeg havde styr på mit liv. Åbenbart ikke. Kunne I forestille jer, at der var 2 gutter? Bare klar til slot, ikke? Altså, jeg var helt spændt. Det var fedt. Alt var fedt. Hvis jeg vidste Skov var i en kristen efterskole, så har jeg ikke valgt det. Jeg kunne se, der kom en lærer løbende hen mod mig. Jeg bliver stående. Jeg er født og opvokset i Malaysia. I 2010. Der mistede jeg min far. Og vi havde det godt i Malaysia. Min far var mekaniker, og i Malaysia der er kønsroller, det vil sige kvinderne, altså mændene tjener penge, og kvinderne bare hjemmegående. Og min mor, hun har altid været hjemmegående med 4 børn. Og vi boede i et kæmpe hus, og lige ved siden af slummen faktisk. Så det vil sige, ja, alle mine venner er jo fra slummen. I 2010 der mistede jeg min far, og så skulle min mor lige pludselig forsørge os 4 børn. Hun har aldrig været i arbejdsmarkedet, så er det svært for hende, at hun skal forsørge os 4. Ja, og så lige pludselig skulle min mor bare finde et job, og ingen gider have kvinder der i Malaysia, åbenbart. Og det endte med, at vi skulle flytte til Danmark. Og jeg var meget vred over det, fordi jeg havde det godt i Malaysia. Jeg havde venner, jeg gik i skole, jeg får god mad. Jeg var jo 12 år gammel, så jeg tænkte så meget over det. Og så det endte, vi skulle flytte til Danmark, og jeg var bare vred på det hele. Fred på verden, fred på mig selv, fred på min mor, og fred på Gud. I Danmark boede vi så ikke på en ghetto, og der er det bare, det er jo en ghetto altså. Og så gik jeg i sådan en ghetto-skole, den hedder Skolen på Herresåsen. Det var meget nemt for mig at finde venner i ghetto, fordi hvis du er god til at lave ballade, så finder du hurtigt venner. Sådan er livet, åbenbart. Og at finde fornuftige mennesker, det er jo svært, når man bor i ghetto. Og jeg er bare derovre. Og problemet var, at jeg snakkede jo ikke så meget dansk. Jeg var meget stille dreng. En ting, som folk kan regne med, det er, at jeg er meget loyal. Jeg snitcher ikke. Det har jeg aldrig gjort i mit liv. Det er det, jeg har lært. På et tidspunkt, der var slåskamp. Der var nogle gutter, kom op og slås. Jeg blev stående, fordi jeg synes, det var så interessant at se slåskamp. Fordi jeg var ikke en del af det, men jeg er en person, som der bare sådan, jeg skal ikke være en del af problemet, men jeg vil gerne se. Det der sker, det var også bare slåskamp i gang, og så jeg synes bare, what, det var fedt, ikke? Altså, så bliver jeg stående. Altså, jeg synes, det var fedt at se, fordi jeg skal ikke hjælpe dem. Altså, jeg synes, det var fedt, og så kunne jeg se lige pludselig, der kom en lærer løbende. Alle løb derfra, men jeg var sådan, jeg har ikke gjort noget. Jeg blev bare stående. Og jeg blev så taget. Og læreren var sådan, nu skal du fortælle mig, hvem er det, der var på slås. Og jeg var sådan, nej, det gider ikke. Og han var sådan, du skal. Ellers bliver jeg smidt ud her. Og jeg var sådan, I kan ikke smide mig ud, fordi jeg har ikke gjort noget. Og så han bare sådan, og så han tog mig, i nakken. Og så han tog mig hele vejen med til, kontoret. Og så der er så en kæmpe rød sofa.
og så skal jeg sidde der og vente på instruktøren. Og det der sker, det var også, der gik bare lang tid, og jeg blev mere og mere irriteret, fordi jeg var sådan, jeg har ikke været en del af det her, hvorfor skal jeg så sidde herovre? Så tisser jeg på den røde sofa. Det jeg glemmer, det var, at der var overvågningskamera på instruktørens kontor. Og så blev jeg taget i det. Min mor, hun blev kaldt ind. Min mor, hun er jo meget følsom menneske, og hun begyndte at græde. Det var ikke lige det, jeg havde overskud til. Og selvfølgelig, jeg blev smidt ud. Kalundborg er jo ikke et stort sted, altså by. Alle kender jo hinanden, så selvfølgelig alle lærer, altså skolerne har snakket med hinanden, så det vil sige, det ved ikke, hvem jeg var, og så det vil ikke have mig. Jeg gik hjem i et par måneder, og hun er bare, du lader sig nødt til at gå i skole med en anden. Så var der så hjælp hos kommunen, og så det anbefaler også, at vi skal vælge efterskole. Men jeg er kæmpe morstreng, og jeg gider ikke komme væk hjemmefra. Og det er så i 8. klasse, jeg skal starte. Og der var kun en 8. klasse på Sjælland, det var så Skovbo Efterskole. Og så var jeg bare sådan, okay, fair nok, der er kun en time til Kalundborg, og så vælger jeg så den her Skovbo. Men jeg går på Skovbo i 3 år, 8., 9. og 10.